Som socialrådgiver har jeg i mange år beskæftiget mig med børn og voksne, som på en eller anden måde er uden for fællesskabet. Derfor har drivkraften for mig altid været visionen om mere social tryghed og retfærdighed. Det kæmper jeg for. I mit arbejde har jeg oplevet den hårde hverdag for mange børn, og tro mig, virkeligheden er mere barsk, end nogen kan forestille sig. Derfor vil jeg altid kæmpe for lige muligheder for alle. I krisetider der er det altså helt specielt vigtigt at kæmpe for vores gode velfærd. Og god velfærd, det er meget mere og meget andet end robotter og frivillige. Jeg stiller op igen, fordi jeg gerne vil deltage i byens fortsatte udvikling. Når du stemmer på mig, får du en stærk social stemme i byrådet.